Rejsemændene, goddag. I dag skal vi se lidt på, hvordan vi pakker en rygsæk. Det er jo ret forskelligt, hvordan de enkelte underafdelinger, kompagnier, eskadroner og batterier har valgt at pakke deres ting og sager. Så der er i jeres stuemappe, eller din stuemappe, en plan for, hvordan I vil gøre det. Jeg har taget udgangspunkt i den, vi anvender her på stedet her i Oksbøl. Generelt set, når man skal pakke en rygsæk, så er det vigtigt, at man har fået fordelt vægten fornuftigt i den, og fået fordelt de ting og sager, man skal bruge, alt efter om det er noget, man skal kunne bruge hurtigt eller langsomt. Så generelt vil det være sådan, at man i rummet i bunden af soveposen har, eller rygsækken har sin sovepose. Ind mod ryggen, cirka midt på, har man de tunge ting. Det kan være ens støvler, det kan være, hvis man er blevet sat til at slæbe noget fra enheden, noget ammunition eller lignende. Så ind mod ryggen og brug de her ramme ude i låget og i sidelommerne. Oppe i toppen har man det, som man skal komme forholdsvis hurtigt til. Som I sikkert har set, så er der jo lynlås i rygsækken. Det betyder, at vand kan komme ind. Derfor er det vigtigt, at I pakker tingene vandtæt. Og til den formål har Forsvaret opfundet og indført ganske almindelige plastikposer. De virker fortrinligt. Hul i plastikpose, lige vådt tøj, lige kold soldat, lige trist. Her ved os har vi valgt, at vi har soveposen i overtrækket og lagenposen nede i kompressionsposen. For den mokket godt sammen. Og så begynder man ellers bare at stramme, til den har cirka den bredde, som rygsækken har. Når vi så har fået komprimeret det, finder vi en udmærket affaldssæk og får det proppet ned i den. Man kan sådan set bare sno den tæt til, og så folde den ned, så kommer der ikke vand ind i samlingen her. Bunden af rygsækken, der kan man enten vælge at åbne lommen herude, eller man kan gå ned indenfra igennem snelukket. Men ned med pakken, og det kan være lidt bøvlet at få den ind over det lille hul. Det skal nok lykkes på et tidspunkt. Når den ene lukker lynlåsen, og det er lidt hvordan man har det. Jeg kan godt lide, at de er samlet i den ene side, så ved jeg altid, hvor det er henne. Så har vi også fået lavet en lille bund. Nu er vi kommet så langt op, vi skal have fat i de tunge ting. Og den gode forklaring på at have det inde med ryggen, det er, at jo længere væk det kommer fra ryggen, jo tungere føles det, selvom det vejer det samme. Det er meget nemmere at løfte noget tæt på kroppen, end at løfte langt fra kroppen. Så det ene par støvler har vi på, og det andet ned i støvleposen. Og posen er lavet til at med størrelse 52, så de fleste kan få plads til deres støvler. Igen her er vi ikke 100% vandtæt, selv i den pose her. Sålen nemmest, hvis man sætter den nedad. Og det var så også her, hvis man skulle have noget batterier, eller ammunition, eller en halv ramme monster, eller sådan noget, inden man skal slæve med. Så kan man sætte den ind i der. Det man normalt vil have op i den her ende af det, det er ekstra tøj. Det er feltrationerne. Så det er det, der skal ned i her. Herude i siderne, der har vi det, der skal bruges til at holde os ekstra varmt. Vinterhuen, fiberpelsen, de ekstra handsker og et par ekstra strømper. Sokkerne skal ligge allerøverst, pakket ind i en lille pose. Således man hurtigt kan komme til at få fat på et par tørre sokker. Man kan så godt sige, at selvom fiberpelsen er våd, så holder den også varmen. Men det er da rarere at have en tør fiberpels på. Her har vi plads til lidt ekstra ting fra feltrationen. Den behøves vi ikke at pakke vandtæt. Spaden kan godt klare det. Anden side lomme, og det er regntøjet. Skal man nu se at bruge det hurtigere, eller har man lige haft det på, så kan man også vælge at proppe det ned i bibertalen heromme på ydersiden af rygsækken. Så er det nemt at komme til igen. Så. Inde i hovedrummet er der jo sådan en netlomme. Netlommen har vi her på stedet valgt til at bruge til at have vores toiletgrej i. Men den passer fint ned i herinde. Så er den også nem at komme til. Resten af rummet her har vi så til vores ekstra tøj. For eksempel en ekstra kampuniform. Vores ekstra strømper. I sådan et sæt her, der ligger et sæt undertøj. Et par strømper. Og for dem, der har behov for det, også en BH. Jeg plejer selv, for at gøre det nemmere, at lægge vasketøjsposen ned. Den er egentlig ikke så meget brug for. Men ligger den sammen med det lange undertøj, så kan jeg mærke det. Og så har jeg også posen med til at samle mit snavsede tøj i. Tre sæt undertøj. Så kan man også godt her vælge at lægge de neoprenskoene ned. De bliver jo selv ikke pakket ind. De bliver våde alligevel, når de skal bruges. Så kampuniformen nederst. Skoene. Strømpe tøjsættet. Sættene. Lægge øverst. Så har vi næsten fyldt den her. Men der kan stadigvæk proppes meget mere ned, hvis vi trykker lidt på det. Så har vi jo den lille toplomme heroppe. Og der har vi noget af det, som er vigtigt for os, nemlig at vi kan få noget varmt at spise og holde varmen. Så der har vi vores kogegrej og nogle snackbars fra, fra feltrationerne, som vi snakkede om i styr på stumperne. Hernede i. Og nu vil jeg sergeant så komme efter jer, fordi når I bevæger jer. Lad nu være med bare at lægge den ned i, så rester det som ind i, jeg ved ikke hvad. Pak den ind i felthåndklædet og lægge den ned i vaskebakken. Spisebestikket enten ned i eller ved siden af, og så i toplommen med det. Så har vi nogle få ting tilbage, nemlig vores restudstyr
og vores teltflag. Det vil vi gerne have ned i lommen her. Det var så teltflagen, så vi hurtigt kan lave noget læ og teltoprikken sættet, således at vi kan spænde det her læ fast. Og selvom det nu er dejligt solskinsvejr, og meteorologerne har vel 30 grader den næste tid, så pak det nu i plastik alligevel. Og så har I jo sikkert opdaget, at vi har glemt at tage lægunderlaget med, men det har vi ikke. Det vil vi nemlig gerne have allernederst. Der er et par andre varianter af det her også. Man kan vælge at sætte lægunderlaget op under remmene heroppe i stedet for. Det har også den fordel, hvis man ikke er så lang, så er det ikke så høj en rygsæk, man skal have på. Hvis man har basis med mange tasker på, er det også meget rart at have det heroppe. Så har vi fået pakket rygsækken. Bibertælen her kan vi vælge at lægge hjelmen ned, hvis vi ikke skal bruge den. Vi kan lægge regntøjet ned i den, eller andre sjove ting og sager. Og så er den sådan set klar til at tage med på øvelse. Rækkefølgen, vi lægger tingene i her, det er det, vi har valgt her på stedet. Din stuemap fortæller dig, hvordan du skal gøre det der, hvor du er. Grundprincippet, sovedelene nederst, tungest, inderst, i midten, tæt på ryggen. Det, man skal bruge først, øverst og i sidelommerne.